Sullivan. Mark Selby, The Breaker, i frame nummer 2. Der skal svares igen, og det er helst så hurtigt som muligt. Den kommer lidt langt frem. Den kan han faktisk se, den der. Ronnie O'Sullivan. Til midten. Det er indbygget. Svær position på sort. Skal han være glad for, at den ikke går i, tror jeg. Der er ingen tvivl om, det var et popforsøg. Touching ball gør, at det er noget nemmere at spille safe selvfølgelig for Mark Selby. Så kan vi få spillet den røde op ad bordet igen, så at spillet bliver flydende igen. Jeg tror, det er helt bevidst, at Ronnie O'Sullivan giver Selby den chance for at få rød væk igen. Det giver nemlig muligheden for at skabe en flydende frame, frem for at vi får spredt de røde ud over hele bordet, og safety-spillet bliver koncentreret under sort. Ah, det er lækkert. Fremragende bot. Eight. Nine. 12. 13. Lige
løbet en anelse langt her. For godt split han får der. Han får en rød ned til venstre hjørne. Får rød til højre midterhul også. Sort er i spil til begge lommer, og pink er med. De står altså ikke tilbage for noget som helst. Det jeg mener med, de bringer altså det bedste frem i hinanden, de to her. Det der med at spille safe. Her der drejer det om at få framesene på tavlen så hurtigt som muligt. Og lavet. God plads derhen imellem. Twenty-four. Twenty-five. 31. Thirty-two. 38. 39. Den er brændt, den der. Mark Selby, 39. Det var lidt halvskidt der. Der er 4 røde i banderne. One. Præcis den røde, som Mark Selby han havde spillet position til. Der er lige krisen der med de 2 røde, der ligger nede under sort. Han kan komme til at udvikle dem ved at spille ned til sort på et eller andet tidspunkt. Men det er ikke umiddelbart specielt nemt. 7. Men der er ikke mange, der er skarpere til at lave de her exceptionelle rydninger end Ronnie O'Sullivan. Der er kun en enkelt mand, der kommer på siden af ham, og det er vel i og for sig John Higgins. Helt nået over. 15. Og så pink til midten, og så ned til den røde, der ligger sådan lige til højre for sorts plads, og så ned til sort derfra og udvikle de 2. Hvis alt går galt, så skulle han gerne have position på den røde, der ligger længst over til højre nemlig. Og spørgsmålet om at få den rigtige vinkel på sort. 21. Skal vi sige, 22. skitsen er klar. Det er mere om udførselen også for dig med. Lækkerier. Det begynder det så småt at se godt ud. 29. Nej!
Halløjsa! Sullivan, 20. En gratis chance til Mark Selby. Okay, de er selvfølgelig ikke super nemme, dem der, men lige en anelse for afslappet på det pot, tror jeg. 1. Hele vejen. 8. 9. 16. 26 front, så rød-sort bliver til 34. Der skal altså bruge begge de røde. Mark Selby. Det er helt perfekt, det der. 17. 24. Det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt, det der. Han er 34 i front, der er 35 tilbage på bordet, og der er ikke en svær ball tilbage. Nej, det er skidt. One. Nej, han løber for langt. Han snukker sig selv. Der er nerver på for dem begge to. Og der er rammetvang. Hvis ikke han rammer den, så er det snukkertid. Tæt på smæk den i midten, men den bliver safe. Sullivan, 8. Det er en snukker. Kan de komme forbi Pink og ramme lakken måske? Jeg tror, han skal på højre side af sort, og så gå med venstre spind for at komme op og ramme gul. De er godt nok skarpe. Jeg er ikke helt sikker på, om den går forbi blå, faktisk. Jeg får da skubbet blå tættere på lommen i hvert fald.
Den er god. Den er rigtig god, den der, faktisk. Hvis han spiller forbanden der for at ramme gul, så skal han altså uhyggeligt tæt på blå. Banden først selvfølgelig. Godt med højre spænd. Det er meget godt. Den er ikke efterladt, men til gengæld så får han nok en kæmpe snooker lige i smasken. Lige præcis. Værsgo. Der var han selv udenom. Den er rundt om. Foul. Men det vigtigste af det hele er jo selvfølgelig, at den ikke er efterladt. Men der er mis, så den bliver lagt tilbage. Jo. Det er effektivt. Det virker. Den ser rigtig god ud også. Det er godt nok giftig safety. Nu har jeg set i aften, Ronnie O'Sullivan. Han skal tæt ind på broen. 2 bander. Tynd på op på bordet. 2 bander fuld bal. Men det giver altså faktisk en mulighed for et pot nede til hjørnet. Det var tæt på. Hvad med herovre? Nej, den er efterladt. Skal lige bruge den grønne også. Nej, så brænder han den. Det er da ikke rigtigt. Mark Selby, 2. Det er nærmest uhyggeligt, det der. Den var ikke engang i nærheden. Han er jo lidt langt her.
kigger faktisk allerede nu på at spille hvid rundt på bordet. Hun er direkte ind i pink. Det er en sjov frame, det her. Dobbeltkys. Den løber safe. Sullivan, 7. Selby kan altså nøjes med den blå. Ronnie skal bruge dem alle tre. Det er glimrende. Og en skrabgang udvikler pink. Og lad blå være safe. En smule heldigt, synes jeg. Godt tempo i den hvide der. Hvad siger Mark til den her? Skal den have chancen? Ja, lidt risikabelt. Men det er en kvart chance. Men nej tak. Ej, hvor er det heldigt, mand. Det er da utroligt, det der. Det er jo en fuldkommen vanvittig frame, det her. Det bølger frem og tilbage. Det er safe på resafe, på held, på snooker, på sort, på stoksort. Prøv lige at se det sted igen. Det er helt utroligt. 3 på strive. Ramt midterhullet. Øj. Men den kommer til banden. Hvad løfter du hånden undskyldende for? Jeg skal altså lige have blå forbi pink derovre. Det får han uden problemer. Den vigtigste del af spillet der, det var den hvide til banden. Det er også godt billede. Det er et perfekt spillet. Og de kender deres biljard her i Antwerpen.
Den er efterladt. Den kommer op igen. Så kan han ikke forlange at få en større chance, Mark Selby. Den sidder lige, hvor den skal sidde. Det betyder altså, det er dobbelt snookertid til Ronnie O'Sullivan, og det kommer han ikke tilbage og spiller efter ham. Han er så rigeligt, og den er også i lommen, for det ikke skal være løgn. Nej, den bliver det ikke. Men pyt skidt nu med det. Det er 1-1 efter 2 fremragende frames. En til dem hver. Frame